Christina Lange. Jeg vil nu guide dig i hypnose og i samarbejde med dig og din underbevidsthed skabe nogle positive forandringer i forhold til vægttab. Jeg kommer ind omkring sukkerafhængighed. Jeg kommer omkring for stor appetit og for store portioner mad. Jeg vil guide dig til at mærke mæthed, og jeg vil guide dig til at have mere lyst til at dyrke motion. Læg dig nu først godt til rette, og sørg for, at der ikke er noget, der kommer til at forstyrre dig undervejs. Tag eventuelt hovedtelefoner på, så du kun kan høre min guidning. Træk nu vejret dybt ind igennem næsen og pust ud igennem munden. Gør det nogle gange. Forestil dig, at når du puster ud, så puster du alle spændinger, al stress og al jag ud af kroppen. Og når du trækker vejret ind, så trækker du ro og afslappethed ind i kroppen. Træk nu vejret dybt nogle gange. Ind igennem næsen og ud igennem munden. Lad nu bare din vejrtrækning blive mere almindelig igen og helt afslappet. Jeg vil bede dig om at forestille dig, at du lige nu kan trykke pause på din hverdag, således at alt, hvad du har lavet i dag, og alt, hvad du skal lave resten af dagen, bliver sat på pause, imens du ligger her og lytter til min guidning. Så tillad nu dig selv at slippe alle tanker om fortid og om fremtid. Lige nu eksisterer kun du, lige her, hvor du ligger nu. Du kan fortælle dine tanker, at du vender tilbage til dem igen om en halv times tid. Så længe kan de godt vente. Lad nu din opmærksomhed glide hele vejen igennem din krop, og mærk, hvordan du stille og roligt begynder at slappe af. Begynd ved toppen af dit hoved. Lad din opmærksomhed glide ned over din pande, dine kinder, din kæbe, og mærk, hvordan de områder, der får opmærksomhed, begynder at slappe mere og mere af. Lad så din opmærksomhed glide videre ned igennem din hals, din nakke, skuldrene, ud i armene og hele vejen ud til dine fingerspidser.
opmærksomhed glide ned igennem din brystkasse, omkring ryggen, videre ned igennem maven og lænden, igennem dit underliv, videre ned i dine ben, ned over knæene og hele vejen ud til spidsen af dine tæer. Mærk, hvordan det føles som om, at tyngdekraften trækker en lille smule mere i dig, end den plejer at gøre. Mærk, hvordan din krop bliver tungere og tungere og mere afslappet. Måske det føles som om, at din krop bliver så tung, at du næsten ikke kan bevæge dig. Bare rolig. Det kan du godt. Din krop er bare så afslappet, at du ikke orker at bevæge dig. Det er helt okay. Lig bare helt stille og slap fuldstændig af. Det, der sker, når du kommer i hypnose, er ikke, at du glider fuldstændig væk og ikke kan huske noget bagefter. Det er blot, at du bliver dybt afslappet, og at det fokus, du ofte har rettet ud i din omverden, nu bliver rettet ind imod dig selv. Forestil dig nu, at du står ved toppen af en trappe. Hvordan den her trappe ser ud, det må du bestemme. Forestil dig, at du stille og roligt begynder at gå ned ad trappen. Jeg tæller langsomt til 10, og mens jeg tæller, vil jeg bede dig om at gå ned ad trappen. 1 trin ad gangen. Og forestil dig, at for hvert trin du går ned ad trappen, der kan du blive mere og mere afslappet og bedre tilpas. Og for hvert trin du går ned, vil du kunne gå længere og længere ind i dig selv. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stå nu for enden af trappen her og forestil dig det smukkeste landskab, du nogensinde har set. Det må gerne være et sted,
du kender fra virkeligheden. Det må også være et sted, du forestiller dig i din fantasi. Begge dele er helt okay. Find et sted her i den smukke natur, hvor du har lyst til at sidde ned. Et sted, hvor du føler dig rolig og tryg og afslappet. Lad os nu kigge på den her lyst, du nogle gange kan have til sukker. Jeg vil bede dig om, at du forestiller dig lige nu, at du spiser noget af dit yndlingsslik. Forestil dig, at du tygger det, synker det, og at det kommer ned i maven. Forestil dig nu, at du kan se ned i din egen mave. Se nu denne her sammentykkede masse af slik, som er blandet godt med spyt. Det ser ikke særligt lækkert ud mere. Og da slet ikke nu, hvor mavesyren langsomt går i gang med at nedbryde det. Det tager lang tid at nedbryde, og din krop kommer virkelig på overarbejde her. Det er ikke godt for din krop. Se nu, hvordan denne her masse, som er ret slimet og ulækker at se på, den fortsætter fra din mavesæk og ud i din tarm. Her skal din krop også arbejde hårdt på at nedbryde det sukker og fedt, du har spist. Det er nu denne her tykt flydende, gule, brune masse, og din krop har ikke godt af det. De her store mængder sukker og fedt er ikke godt for din krop. Nu skal denne her tykflydende, gule, brune, slimede, ulækre masse ud i dit blod, så dine celler kan få sin næring. Men dine celler kan ikke lide så meget sukker og fedt. De ved ikke, hvad de skal bruge det til, så de skubber det ud til siden, lægger det så at sige på lager. Så nu ligger denne her tykt flydende, gulbrune, slimede masse af sukker og fedt på lager i din krop. Og der bliver det liggende, og der kommer kun mere og mere til, og du bliver kun tykkere og tykkere. Din krop har ikke godt af det. Den eneste måde, du nu kan hjælpe dine celler på, er ved at stoppe med at spise så meget sukker og fedt. Så kan dine celler nemlig få mulighed for at få ryddet op på lageret. Men det kan de ikke, så længe der bare kommer mere og mere til. Din krop har ikke godt af det. Træk vejret dybt nu.
Din krop har ikke godt af alt det sukker og fedt. Det vil i fremtiden være let og nemt for dig at lade alt sukker være. Det vil på ingen måde sige dig noget eller give dig noget mere. Din krop har ikke godt af det. Du vil slet ikke have lyst til at spise det. Det vil være let og nemt for dig at sige nej tak til det her sukker. Din krop har ikke godt af det. Gentag nu efter mig, bare inde i dig selv. Min krop har ikke godt af alt det sukker og fedt. Min krop har ikke godt af alt det sukker og fedt. Jeg elsker min krop, og derfor passer jeg godt på den. Jeg elsker min krop, og derfor passer jeg godt på den. Jeg elsker og anerkender mig selv. Jeg elsker og anerkender mig selv. Træk nu vejret dybt ned i maven. Forestil dig nu, at du sidder og skal til at spise, for eksempel aftensmad. Kald nu følelsen af sult frem i din mave. Ret din opmærksomhed ned i toppen af din mave og mærk sulten der. Måske det føles som den her lille ømhed i toppen af maven. Eller måske sulten føles som et lille hul ind i maven. Mærk bare lige nu den her fornemmelse af at være sulten. Mange mennesker tror, at de ikke kan mærke mæthed. Måske det i virkeligheden er sult, de ikke kan mærke. Sundhedseksperter fortæller os, at vi skal spise 5 til 6 gange om dagen. Så er det ikke sikkert, man når at mærke sult imellem hvert måltid. Hvis vi er i stand til bare at mærke, hvad kroppen den beder os om, så var der ingen af os, der var overvægtige. Kroppen skal nok fortælle dig, hvornår den er sulten, og hvornår den har brug for mad. Ofte, når vi spiser mere, end vi har brug for, så er det hjernen, vi spiser med. Så er det hjernen, der er mere sulten, og slet ikke din krop. Mærk nu fornemmelsen af sult, og begynd så stille og roligt at forestille dig, at du spiser. Du nyder din mad. Masser af grøntsager. Mærk så, hvordan du ved at trække vejret dybt ned i maven, kan mærke efter, om sultfølelsen
stadigvæk er der. Det gør du, mens du spiser. Trækker vejret dybt og mærker efter. Forestil dig så, at du spiser lidt mere mad, og at sultfornemmelsen stille og roligt aftager. Du trækker igen vejret dybt ned i maven og mærker efter. Måske at sultfornemmelsen er væk nu. Det betyder, at din krop ikke har brug for mere mad nu. Du kan derfor bare skubbe din tallerken væk, lægge dit bestik fra dig og drikke et stort glas vand. Du vil så være dejlig, tilfreds, mæt og let i kroppen. Man kan godt få ondt i maven og få en væmmelig, tung og trykkende fornemmelse i maven, når man har spist 2 portioner mad, eller spist for meget mad. Det er ikke godt for din krop. Din krop har kun brug for, at du spiser, til du ikke længere mærker fornemmelsen af sult. Hvis du stopper, når sulten er væk, så vil du undgå denne her væmmelige, trykkende fornemmelse i maven. Træk vejret dybt. Det vil være let og nemt for dig kun at spise 1 portion mad. Og det vil være let og nemt for dig at stoppe med at spise, når du ikke længere mærker følelsen af sult. Træk vejret dybt og mærk, hvor dejligt let og tilfreds du føler dig lige nu, hvor du kun har spist, til du ikke længere var sulten. Gentag efter mig. Jeg er tryg og glad. Jeg er tryg og glad. Det er trygt for mig at være mig selv i denne verden. Det er trygt for mig at være mig selv i denne verden. Jeg er glad og tilfreds efter 1 portion mad. Jeg er glad og tilfreds efter 1 portion mad. Jeg elsker og anerkender mig selv. Jeg elsker og anerkender mig selv. Træk vejret dybt. Forestil dig nu, at du er ude og gå en tur. Det er dejligt at gå en tur. Det er en god måde at stresse af på og få ro og fred til sine egne tanker. Det er samtidig en nem og behagelig måde
at få motion på. Forestil dig, at du går en tur et sted i naturen, hvor der er smukt og dejligt. Faktisk er en gåtur lige så godt som at løbe en tur. Det behøver ikke at være hårdt at motionere. Du kan bare gå en dejlig tur i dit helt eget tempo. Tag en halv time hver dag, så har du fået den motion, du har brug for. Det dejlige ved at gå en tur er også, at du kan gå og snakke med et andet menneske samtidig. Det er hyggeligt. Træk vejret dybt og mærk den friske luft i dine lunger. Det er dejligt at gå en tur. Det vil være let og nemt for dig at komme ud og gå en tur. Du vil nyde at gå tur hver dag. Gentag efter mig. Jeg kan godt lide naturen. Jeg kan godt lide naturen. Jeg elsker at gå en tur, fordi det er hyggeligt. Jeg elsker at gå en tur, fordi det er hyggeligt. Jeg elsker og anerkender mig selv. Jeg elsker og anerkender mig selv. Træk vejret dybt. Vi er nu ved at være ved vejs ende, og du skal stille og roligt begynde at forberede dig på at vende tilbage til den virkelige verden. Jeg tæller langsomt fra 5 til 1, og når jeg når til tallet 1, skal du åbne dine øjne og strække dig. 5. Kom noget energi ud i kroppen. Masser af dejlig energi. 4. Bevæg dine hænder og fødder lidt. 3. Bevæg dit hoved fra side til side. 2. Bevæg dine arme og ben og kom mere og mere til stede. 1. Åbne dine øjne og stræk ud. Når du rejser dig op, skal du lige ryste dig. Ryst det sidste af hypnosen af dig. Ryst dine arme og ryst dine ben. Og gør det ind, til du føler dig let og frisk. Tak fordi du lyttede med på min guidning til vægttab.